jeg skal til hen og lave de her James-videoer, og så ser jeg det her, hvad er man det? Det kan være, at jeg finder ud af det i missionerne, men mens vi lige rundt James, så vil jeg sige, tusind tak, fordi jeg er så med. Nej, vi støtter ikke allerede videoen, nej. Jeg vil bare sige, hvad hedder det? Hej alle sammen, velkommen til sådan her video. Så i den her video, der skal vi hen og lave James missioner, og jeg er mega bagud, fordi jeg bare ikke har været på, og jeg ved ikke, om de er sjove, eller om de er kedelige, eller... Men jeg tænker i hvert fald til alle jer derude, der ikke er startet, og lifetime, whatever, et eller andet. Så tænker jeg, at I kunne filme de her videoer, så I kunne få overført for at sætte konfetti. Super! De fejrer mig! Ja, super! Okay. Men i hvert fald, så... Nej, jeg kan ikke, hvad jeg skulle sige. Det er bare sådan typisk mig. Altid, når jeg er med at filme en video, så glemmer jeg altid, hvad jeg skal sige. Så det er jo bare mega optur. Men i hvert fald, så tænker jeg bare, at vi skal komme i gang med den her video. Og jeg tror, jeg sætter speed på. Nej, det tror jeg ikke, det gør. Det tror jeg ikke, gør i den her video. Nej, det er ikke super. Okay. Så tænker jeg bare, at vi skal komme i gang med den her video. Jeg tænker, at vi skal komme i gang med de her James-missioner her. Og jeg har ingen anelse om, hvad det her handler om, for jeg har ikke læst om det. Det er sådan noget magt, jeg ikke, fordi jeg er skide dum. Okay, der er ham her administration, men med det meget små skæg. Så det er jo bare mega optur. Jeg tænker, hvis vi bare lige hurtigt tager det her hen. Goddag med dig, fine fyr, med jakkesæt med det små, små skæg. Så får du ham at se. Vi ved ikke, hvad du siger, vi er faktisk mega ligesom. Der er en lille sød James, han rækker hånden op. Super, vi er kommet i skole. Oha, der huller i vejen. Hvem er mon det? James, hvad hun det? James. Nej, det gider ikke, det gider ikke blive overnat. Super. Undskyld for klikkelyden, jeg klikker sygt meget, fordi de her missioner her, de er jo bare mega optur. Okay, jeg tror, vi skal herhen til de her huller her og dække dem over, det overstået. Så, ja, så, det tænker jeg, at vi lige kommer til. Okay, der er nogle kæmpe huller her, vi skal blive efter spor. Jeg tror, der er noget, der ligger der. Er den noget, der ligger der? Er den noget, der ligger der? Nej, det var det ikke. Okay, vi leder efter sporet. Hvor? Hvem der er i gang med mig? Og det kan være, det er den der. Der var et blot ting der. Hunden. Og det er bussen. Super glitch til med bussen. Så fandt de ud af det. Jeg ved ikke, om det kunne min, men der er kommet glitch. og der er bare stadig hygge herovre. Jeg var også med olie. Jeg tror også... Det er spændende det her. Jeg tror simpelthen, at det er de onde mennesker derovre, som jeg redde forbi. Det startede med, som jeg ikke har noget ind til. Det var sgu noget med missionen. Så det var super. Jeg tror nemlig, at det her det bliver spændende, hvis det har med noget med det der at gøre. Hvem er de? Jeg har ingen anelse. Nå, det var herovre, det var slet igen. Eller hvad? Jeg ved ikke. Vi snakker med ham her, GPS-manden, hvad hedder de? Det ved jeg ikke, noget med GPS, jeg kalder dem altid GPS. Han vil have, at vi forsvinder. GED, han, de hører GED. Som sagt, bla bla bla, Ej, se, han lavede dobbelt hæge, folk, skulle se det. Han lavede dobbelt hæge. Jeg har aldrig rigtig forstået, at de der GPS'er er ikke mega onde, eller sådan noget. Det er vist noget med, at de er på den onde side. Jeg har aldrig rigtig forstået, fordi jeg ikke læser det. Man burde virkelig læse det, men... Hvis jeg kommer i dansk, så vil jeg 100% læse, men jeg forstår ikke alle norske ord. Og jeg er sådan kluder mig selv, og så ved jeg ikke, hvad det betyder, så derfor gider jeg ikke lige læse det nogle gange. Spirit er nærheden. Jeg skal lige hen og finde Spirit. Hvor? Mi. Ej, hvis vi lige kunne finde Spirit igen, det bliver også sygt fest. Det vil bare være fest af det hele. Vi har ikke tid til at snakke med jer, så vi skal gerne finde Spirit. Vi har 9 minutter. Den her har jeg fået på nu, den ligner egentlig mega meget Spirit. Og så når jeg kommer ind på tænden, så ligner den bare overhovedet ikke.
Super Barney. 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 Okay. Ja, det gør vi dem. Vi skal lige hen og Sam Sperry, det er her. Okay, før de der blade hen til ham. Jeg ved det ikke. Jeg har ingen af jeg tror også, de der blade de fører hen, og du sidder I derude og råber og I skam og råber nej, du gør det forkert! Og sådan, ja. Hernede. Jeg forstår det ikke. Jeg tror også, den er heroppe. Spirit! Spirit! Gamle dreng! Herovre, der fandt vi ham før. Bladene, de er voldt. Er det ikke noget med, vi fandt ham her, og der er ikke gået en time? At der er ikke gået en, der er ikke skiftet time nu? Er det ikke noget med, at man ikke kan finde ham igen eller sådan noget? Jeg ved det ikke. Okay, nu følger jeg vist de her blade der. Dem er jeg så over. Kan jeg bare have? Nu er jeg svært glad. Jeg tænker, vi bare giver op og fortsætter med missionerne. Det er bare, jeg tænker, at man kan vel ikke, hvis ikke der er gået over en time endnu. Jeg tænker ikke, at man ikke kan. Jeg ved ikke. Nu leter vi. Vi leter. Ingen foto. Åh, vi skal lige have et fotoalbum. Se, det ville være, man har fundet ud af, hvis man havde læst. Men det magter jeg jo ikke. Jeg læser det kun, hvis det er, at... hvad jeg skulle sige? Når jeg læser det kun, hvis det er... Ej, nu har jeg glemt det igen, hvor jeg er dum, mand. Tænk nu. Tænk. Nå, jeg læser det kun, hvis jeg ikke kan finde ud af det. Så det er jo bare super. Jeg tror, vi kigger ham først. Jeg tror, den er ham. Kom nu, fotoalbum. Kom frem. Ja! Yeah! Så er man lidt prober. Ej. super duper. Man får meget. Hvad fuck? Ah, det er et billede. Ej, hvor godt lavet. Kig på billedet, der hvor du mener, du ser noget mærkeligt. Der er et spor. Okay, vi skal... Der er et spor her, om tænker jeg. Okay, er det her også lidt underligt? Okay, jeg tror også, det er ham, der er GPS-manden. Undskyld, jeg kan ikke holde ud af, at den er sådan... Når, hvis den står og blinker, det er forfærdeligt at se på. Det giver jeg ikke. Nå, men vi fortsætter bare med missionerne. Og ham, der er GPS-manden, han var simpelthen på billedet, så det var mega nice. Tænk, hvis det er ham, der får prøveren. Nu spørger vi Steve, tror jeg, og viser ham billedet. Og spørger, om han kan fortælle om ham, der er GPS-manden. Vil det skide godt lave? Okay, hvad skal vi herovre? Jamen, blive med sådan en klub. Lad os bare sige, Jarls er den dansk, kender jeg nogen? Den... Hvad er mine venner med? Den er vist dansk. Lad os lige tjekke det ud. Alle sammen være med i den her klub. Ja, super, det var dansk. Nå, hvad skal vi her? Vi skulle lægge noget salat ud. Jeg skal sikkert have hesten. Det skulle jeg. Jeg hader, når man skal til at sige, at hesten er mærkelig. Så dogen er jeg. Altså, jeg tror, at det efterhånden har forstået, at jeg er noget dogneste menneske, og det er lidt dumt egentlig. Det var med løb, det var da ufatteligt. Kvindemenneske. Okay, super elegant der, og vi ligger i en derom. Hvad hedder yoga? Jordkorn. Hvad er det? Det ved jeg ikke. Ej, hvor sejt, det er sådan en mission allerede mega nice, det der med billederne, og jeg sidder og laver yoga nu. Jum, shum, shum, shum. Ja. Super. Nu sker det snart. Kom. Jeg kan ikke vinde, kan I se det? Helt, Hvad er sket egentlig? Skuffende. Kom så, Spirit Dream. Vi riger ud på eventyr, Au. Mm.
Og vi vil gerne vide, hvad vi skal. Vi skal hen og se, om der sker noget herhenne. Der sker noget, tror jeg. Er der spisecenter? Ja, der er sgu. Vi leder efter spor. Det sker der her, om der sker noget. Jeg tror, vi finder noget blad. Ja, vi har sgu. Vi er mysteriebanden. Du. Hey, vent! Okay, nej, jeg vil få det der Phineas Fab, tror jeg. Du. Er det ikke det? Nej, det var, hvad hedder den? Jeg tror, jeg har det fra James Bond. Er det ikke? Du. Er det måske bare mig, der helt skæv på den? Okay, jeg tror, det fører hen til de der GPS-mennesker igen. Og jeg tror, vi har fundet myrderen. Ej, myrderen af jorden. Myrderen, ja. Jeg ved godt, det hedder morderen, men nu er det bare myrderen, for det er bare mega myrderen at dræbe myrderen jorden. Myrdersten. Og se. Det fører sgu hen til de her klamme. Jeg mener, de her søde, rare mennesker, som... Ej, de er søde. Det er de ikke. Ikke hvis de stjæler alt vores... Ej. Oh my god, der er et hul i jorden. Ej, det er knæverne. Selvfølgelig er det knæverne. Selvfølgelig er det knæveren, der har gjort det her. Hvad fanden? Tror I bare, I kan komme her og... Jeg håber, vores jord, altså nej. Det tror jeg så vist ikke lige kan. Og nu spørger vi så sikkert ham her, om han også set noget til de her knævere. Undskyld mig, GPS-mand. Har du set noget til jordgården? En af grunden her, super. Vi skal der. Kan vi rydde noget ind, eller smider han også væk? Okay, vi skal finde en vej derind, så det gør vi jo. Han ser, så kan det blive en handig dum. Ha, se. Det var han så ikke. Okay, jeg tænker, vi rider... Vi må godt ride hen over her. Jeg kan se os her, hvis vi bliver smidt ud her, jeg går. Stille spirit dream. Vi må ikke lade ham, han skal køre, vi er her. Okay. Jeg plukker op. Jeg plukker bærene. Nu skal jeg sikkert have hesten igen. Det er bare typisk mig, at jeg ikke lige kigger mig omkring inden. Det er sådan virkelig typisk mig. Det er fordi, jeg ikke magter det. Stop! Nu løber han sikkert. Nej, okay, han går med dobbelthage. Det var bare mega nice billede, der lige var der. Kom nu hurtigt, Spirit. Hvorfor er der knæver derinde? Kom. Ja. Og derinde er... Okay, det forstår jeg ikke noget af. Okay, jeg tror, vi skal flygte fra ham nu. Jeg kunne godt lide, at han giver sådan... Altså, havde jeg været ham, så havde jeg bare taget fat i ham. Bare den... Fy, skræmme. Yes. Men nu laver han sikkert et løb, hvor vi bare sådan... fuck, løb, run for it. Og så... Jeg vidste, det er et løb. Og han tager bilen. Psykopat, mand. Okay, vi løber efter ham, tænker jeg. Oh my god, hvor nice. Ikke lade ham slippe unær. Det må betyde væk eller sådan noget. Ej, den er røg der. Okay, vi skal have, der er en blå pil der. Vi skal... Jesus! Jeg så ikke, at der kom de der kasser der. Han lige har set de der. Okay, vi må passe på Spirit Dream. Ja. Super. Og hvornår er der kommet forhindringer her? Har du sat en hel forhindringsbane? Bare fordi jeg ikke må jagte dig. Det er lidt åndssvagt, men jeg prøver nok indhenter ham. Jesus! No! Oh my god, jeg gider ikke løbe det her løb. Jeg hader, når man skal løbe løb, om det er bare så nederen. Fuck. Hvorfor er jeg nu herovre?
Rapunzel. Super, så prøver vi lige en gang til. Fordi, oh my god, man får 70% til menneskerne. Okay, nu ved vi, at der er en stor forhindring. Og det går ikke rigtig rykke. Jeg ved ikke lige, hvad der skete, men der kom sådan en lille epic fail. Okay, nu glitcher den sgu igen. Prøv at se. Okay, jeg prøver lige at få styr på det her også. Okay, nu er jeg tilbage, og det virker. Jeg er logget ud, og så virker det, for jeg blev ved. Men jeg prøver at kassere den, men det gik ikke over. Vi går herover. Jeg kan ikke lige at gå bag det der støv der. What the fuck? Ej, okay. Ja, yes. Den reagerede ikke, at jeg flår ind det der skilt der. Så vi prøver bare igen. Okay, please virk. Tak. Det var her. Reagerede den ikke. Nu gør den. Der vil så ret meget gab i det her løb, så jeg vil ikke få noget. Det er godt ting, men fejl er fejl. Okay. Nu kan vi godt. We can do this. Man skal gøre, man skal tro på, at man kan. Så kan man godt. Kender ikke den sang, du skal tro? Nej, måske ikke. Oh, Jesus! Ej, hvor er det irriterende, hvis jeg skal løbe det om igen, og så kommer der glitch igen, så skriger jeg. Nej! Okay, jeg vender tilbage, når jeg lige er kommet derhen igen. Endelig klarer jeg forbi der. Jeg er sådan reddet, det er sådan femte gang, jeg prøver, men jeg ikke filmer. Og jeg er virkelig, oh my god, den er så ikke. Det er virkelig forfærdeligt, hvor dårligt er til det her lyd. Jeg kan ikke lige ride lige bag den. Nej, nej, jeg gider ikke løbe den om. Jeg gider ikke løbe den om igen. Nej. Jeg kan mega snart op. Okay, jeg er tilbage, når jeg lige har noget længere, end hvad jeg lige var. Ja. Nu er vi der, hvor vi døde. Og vi klarer den, tror jeg. Det gjorde vi. Yes, rekord, man. Det var bare super. Og hvis jeg skal lave den om igen, så med, altså jeg skriger som en psykopat. Jeg gider ikke rydde den om igen. Det er et sjovt løb, men yes, jeg klarer den sgu. Ha. Ha ha. Og en olie, og ha ha. Han gjorde det galt. Jeg gjorde det godt. Det har han lidt godt af. Og det er det, der sker, når man er ond mod små børn. Fy skamme. Og så rykker vi lige meget XP der, så det er jo bare super. Hvad skal vi? Spøvende. Oh my god, nice. Jeg får lige hurtigt. Der er spøvet. Jeg klarer lige hurtigt spøvet. Jeg klarer spøvet missionen. Hvad? Jeg tror vi er færdige. Oh my god, vi mangler meget. Skal vi helt derop? Den klarer jeg jo aldrig. Jeg har aldrig spillet. Super, lad os vende tilbage til missionerne. Men det er fint nok, at jeg endelig kan finde ham igen. For før, der kunne jeg nemlig aldrig finde ham. Og jeg bare sådan går rundt og ledte efter mig, og kunne aldrig finde ham. Og der var ingen, der vidste, fordi alle havde klaret den mission i går. Så det var bare ikke noget. Men jeg kan se, vi har fået nogle flere missioner. Det er bare mere nej. Nu redder jeg lige for langt der. Ej, hvad laver du? Hallo, kom. Hvorfor vil du ikke ride over den sten? Det var da dumt. Tak. Jeg tænker, vi skal befri de der jorden der. Jorden. Har fundet noget. Vi skal sikkert have hesten. Jeg hader at gå i hesten. Lad os gå i hesten, for vi kan ud. Nå, så var glade, de var. Nu kravde de sikkert huller og jorden og alt der. Og hvornår var det, at jeg løb en halv time? Super. Vi har jo mega søde heste, som bare så gerne ligger. Vil du ikke også ud, lille ven? Nå, der kan vi sgu lige mennesker. Okay, nu skal vi nu se James, my friend. Altså, my friend is good. Okay. De her missioner er mega lange. Hvis jeg kan filme sådan 20 minutter.
Men nogle gange der er det også bare mega hyggeligt at sidde og bare filme i 20-30 minutter. Det er bare mega hyggeligt at bare snakke om alting, og det er bare mega mega hyggeligt. Og jeg ved godt, at der jeg hopper af på igen, og der er ikke gået en ny time. Det er kun i 16 minutter. Så om 45 minutter, der kan jeg finde endnu en spirit. Så det var super. Åh, der er godt nok mange huller. Godt, min hest ikke snubler i det. Super. Jeg tror sådan, at det at der, jeg tror, der kommer sådan to afsnit i den her, fordi den er godt nok lang. Det vil jeg da godt nok lige have lov at sige. Det er lige bare at tænke, for der er også den nye mission, der var med ham derovre. Så lige før jeg vil sige, at det... der klarer vi den. Jeg tænker, at vi klarer hans missioner her i morgen. Eller i næste afsnit, vi Vi har nemlig den her fældende bevis med ham her, og så har vi derovre. Og så har vi nogle pakker her. Men jeg tænker lige, tjekker lige på det med Spirit, om jeg har klaret den. Hvad mener du, fordi jeg har en hjertemission? Jeg har en mission. Har jeg klaret den? Jeg tror, jeg klarede den. Nej. Super. Okay, og vi er ikke bedste venner endnu, vel? Nej, han kan godt lide mig. Det er super. Ja, jeg vil bare sige tusind tak, fordi I gør med i det her afsnit. Vi ses i næste afsnit, hvor vi skal klare ham her af min mission. Så det er jo bare super. Og så ses vi egentlig bare i næste afsnit. Hej hej.